og velkommen til vores lille interview. Vi er glade for, at du vil komme og snakke om de overgreb, der er foregået i din barndom. Så vi vil bare begynde. Hvornår startede det pædofile overgreb, og hvem var det, der lavede overgrebene? Jamen, da jeg var 8 år, min mor havde fundet sig en ny fyr. Han var meget sød i starten. Men så en dag, jeg tror det var 2 måneder efter eller sådan noget, skulle vi op til mor og morfar og sove, fordi min mor var taget i bil med sine veninder. Så skulle vi så sove ovenpå, fordi min mor og morfar sov nedenunder. Og så lå vi i sengen og begyndte at kilde ved mig og røre ved mig og var alt for nærgående, og det var slet ikke rart. Min mormor kommer så op et par gange, hvor hun synes, det lyder ikke rigtigt, det der foregår. Men han bliver bare ved med at stoppe, når hun kommer, og jamen, han bliver ved med at kilde mig og sådan noget. Så kommer min mormor så op, fordi hun synes, at jeg skulle gå med nedenunder og sove i deres seng. Og så går jeg så med nedenunder. Og det var den dag, det hele begyndte. Ja. Hvordan foregik overgrebene? Jamen, det var altid, når min mor ikke var hjemme. Han ville have mig til at vælge et leg, eller et spil, noget at lave. Og jeg valgte så altid kortspil, eller brætspil, eller så en tv-serie, jeg godt kunne lide. Og så var det så hans tur til at vælge, hvad vi skulle lave. Og han ville altid lave sådan noget pilleri og røre ved mig, og fangeleje, kildeleje. Var der nogen, der vidste, at der havde foregået nogle overgreb? Jamen, jeg blev troet til ikke at sige det til nogen. Så den eneste, jeg egentlig fortalte til, var min bedste veninde. Hvordan fortalte du din familie det, og gjorde de noget? Jamen en dag, jeg er pjekket fra skole, hvor jeg skulle med min mor til lægen. Hvor jeg så sidder i bilen, og lige pludselig så fortæller jeg hende det. Og hun går helt i chok og vender bilen og kører direkte hjem, hvor han sidder hjemme. Flipper fuldstændig ud, smider alle hans ting ud af vinduet, og så ringer hun så til politiet. Og politiet fortæller så, at de synes, hun skulle tage ned til lægen og få hende undersøgt. Fik din stedfar eller din mors gamle fyr så en dom? Jamen han fik et halvt år, tror jeg det var, han fik. Det var jo ikke særlig meget. Ja, men hvordan er det så gået lige sådan efter alt det er sket? Jamen i starten var jeg meget ensom i skolen, og jeg var vildt indelukket, og min bedste veninde, jamen hun var sådan den eneste, der var der for mig, for jeg havde ikke rigtig fortalt det til nogen. Men flere og flere mennesker, der var tæt på mig, fik det så at vide, og flere støttede mig igennem det her. Efter det er jeg blevet meget stærkere, og godt nok i starten var jeg virkelig, jeg kunne slet ikke have mænd. Så lige så stille med hjælp fra min mor og mine veninder, og så jeg kan jo selvfølgelig godt tænke tilbage til det i dag. Men jeg har det meget bedre. Men jeg har bare fundet ud af, at det hjælper at snakke om det. Og bare det der med at få sat ord på det. Ja. Men tak fordi du kom.